Godmorgen og velkommen til Ravnebakken. Klokken er 10 om morgenen, og som I kan se herom, så er solen ved at stå op. Det er en feriedag, så mens det meste af nu sover, så vil ham herude på langrendsløjpen og øve sig at bruge sin ski igen. Så det er en meget aktiv gave for både for ham og for mig. Men det er unægteligt smukt at være herude på langrendsløjpen i dag. Det der fremad. Jeg synes det er dejligt. Jeg elsker dig.